Måske du går og drømmer om at kunne få udskiftet dit tag i år, måske til næste år, har fremtidsplaner om nogle nye vinduer, en lækker træterrasse, en tilbygning eller hvad nu ellers du kan komme på inden for tømmerfaget. Men du har rimelig svært ved at finde en pålidelig tømmer, så kontakt mig på telefon 51 91 25 12 eller min mail stenderbyg@gmail.com.